Kæft, det er cool, man. Det har jeg aldrig set, man. Kæft, den er hurtig. Det er lidt motorcykel. En motorcykel, fjernstyret motorcykel. Det har vi sgu ikke set før. Kæft, det er cool. Der kommer en fuld knald der. Jeg kan køre 80 km i timen. Pretty cool. It's so cool. Oh. 80 km i timen kan den komme op på. Look at this. Oh, look at this. Wow.